Come home. Hvis der er nogen, der kan lidt geografi, jamen, så kan de godt kende det. Så lige refresh og lige putte de fire der på. Det er det, jeg optager nu. Det kommer også bare på den der playlist, der hedder Mongo TV Flight Radar 24. Kigger på flytrafik på jorden. Sådan der. Og så har vi en Mongo madsko. Altså, jeg bliver nødt til at bruge tid på det her, fordi videoen skal også uploades. De hopper jo ikke op af sig selv på YouTube. Det er ikke sådan meget arbejde. Jeg redigerer jo ikke mine videoer, som det er, og jeg skal gøre det her. Jeg skal lave mapper og lade kamera op hele tiden og putte ind med det der kort. Så skal jeg lave map. 6.884. Jeg kan ikke se, hvad der foregår på skærmen der nu, fordi jeg er lige optaget nu her i få minutter, så det kan godt ske alt muligt der. Så det kan godt være, at det der fly bare kører hen ad jorden, men jeg kan ikke lige se, jeg er nødt til at gøre en ting ad gangen. Der får jeg simpelthen stress, kødboller i. Så nu har jeg lavet meget, men kan jeg jo godt kigge. Den er ved at lande der, men det kunne også ske, at jeg bare kører sidelæns ud af landet der. Det kan jeg ikke så lige, jeg skal lige have brugt en minut mere på det her. Eller to. Det er bare noget, jeg gør hele tiden her. Det tager også mere end 2 minutter, fordi så skal jeg kopiere og vente på dage, og så skal kortet ind igen, og så skal jeg skrive lidt, og så skal jeg udrøre gryden, og så skal jeg på toilettet, og ja, hele tiden, det er hele tiden, ja. Så men nu skal jeg bare spise det der, så skal jeg bare ligge og klo her. Jeg må også gerne se det selv her. Jamen, det er nemlig det, jeg snakker om nu. Den er crashet på en eller anden grund, på en eller anden måde der. Der er sådan noget mere ørken her også. Ej, jeg vil skyde på, det er den der Gobi-ørken her. Også 28 grader her. Doha til Beijing. Det er Qatar Airways. På vej over Gobi-ørken her. Men jeg skal lige kopiere det der. 37.000 fod, det er 11,2 km. 541, det er altså grounded, så 1.002 km. Altså omkring 540 knots, det er 1.000. Så er det fordi, at den har rygvind og sådan noget. Så derfor det kan man kan ikke se true airspeed, det kan man, skal man opgradere. Det kan man på den goals. Kan man se nogle flere.
man kan se flere ting. Yes, så har jeg kopieret den der Mokomadsko. Og så bruger jeg titlen på mappen til titlen på videoen. Nu skal jeg lige have lidt lille slette video på hukommelseskortet. Sådan der, så skal vi have en keyboard ind igen, og så hukommelseskortet ind i kameraet her. Som selvfølgelig ligger opladet. Hver gang jeg optager noget, så skal jeg lige oplade lidt. Så der er helt sikkert strøm på. Så oplader lige nu, så vil jeg lige ud og røre gryden. Så fik jeg rørt i gryden. Nej, jeg tror, der er forskel på, hvis man havde en moderne, lynhurtig computer, kraftig, med rigtig godt profitkort, så nok, det nok være lidt pænere end på min. Jeg skal lige skrive lidt her. Så nej, jeg bruger lidt tid til at skrive, fordi jeg har jo 17.000 videoer. Jeg har ikke en chance. Jeg kan ikke huske, hvorfor man har gået nogle måneder over. Så kan jeg jo ikke huske, hvorfor jeg har lavet en video og sådan noget. Så det gør lidt nemmere, at jeg bare skriver lidt.
Nu er min YouTube-kanal Mongo TV er jo fyldt 7 år, så nu begynder min ældste video begynder at være 7 år gammel nu. Så det er ved at være en gammel YouTube-kanal, men den er ikke over 10 år gammel nu. Men det er jo lidt trist, hvis man bare skal sidde og lave video 10 år, 30.000 videoer 10 år for den lejlighed, jeg ikke rigtig kommer ud med sådan sådan bliver det, jeg ved ikke hvad der sker, den flyver her, så de bare er gode. Jeg skal lige ved at skrive en sms. Så det var bare lige for at se det her, men her skal jeg da helt klart flyve, når jeg får Microsoft Flight Simulator, så skal jeg flyve her i Gobiørken. Nej, det er noget mærkeligt, det er jo ikke 3D view, jeg kan ikke sådan dreje mit view rundt, jeg kan zoome ind og ud. Nå, den er på vej til Hotan her. Den der ørken er jo så cirka 300 km bred. Den er i 36.000 fod. Nej, jeg kan ikke panorere mit view rundt. Og klokken er 1. UTC, jeg tror den sota. Den ja, sådan går jo op. Den går så nok den vej en anden op her. Nej, men ja, den sota går nok op sådan her. Jeg tror dog den er på vej ned her. UTC, det ved jeg ikke hvad det er for noget tid.
Yes, universal time zone, tror jeg, UTC. Det er universal, men jeg ved ikke... Jeg er 43 km væk. En Boeing 737. Nej, jeg ved ikke, hvad det der UTC er i forhold til Greenwich GMT. Vi er i Danmark, er vi jo plus 1 GMT. Vi er 1 time foran London. Altså, London har jo Greenwich GMT, Greenwich Mean Time. Greenwich Middeltid. GMT hedder det. Så vi er 1 plus GMT i Danmark og Europa. England er en time bagud. Og Europa har, jeg tror også Finland er samme tidszone. Først helt til Moskva er jo 2-3 timer. Nej, Sverige og Finland er jo samme tidszone som Danmark. Jeg tror man skal helt til Hvide Rusland og sådan noget, så skifter den igen. Jeg tror at hele EU er Europas samme tidszone, lige bortset fra England og Irland. Men de er jo ikke med i EU mere. Yes, men der er altså kun 270 km tilbage. Så vi er midt over den der Gobiørken. Yes, man kan ikke scrolle mere uden det her. Ej, det er jeg ret sikker på, det er det, vi kalder Gobiørken. Så det er så... Når den ser så sort ud, det er simpelthen lyset, som så sådan her dæk, sådan ser det jo ikke ud. Det er simpelthen programmet der, så det er rigtig nok, jeg undrer mig, hvorfor det er bare sådan sort klat. Men det sådan ser det altså ikke ud, ser så sådan ud her. Hvis man ser det i forkert lys, jamen, så ser den jo helt mærkeligt ud, jo. Som her. Så skulle den jo bare se sådan ud her, jo. En af det er jo en meget pæn model, men den er... Det er en Boeing 737. Men der er jo noget galt med lyset, kan du se. Yes, men den er 11 km op, man skal nok tænke på at komme ned. Så 540 knots, det er cirka 1000 km i timen. Den flyver 817 ground speed, men det er jo ikke, vi kan ikke se den true air speed. Der kan være modvind der, så man skal være nødt til at opgradere til en næste, til en Gold. Gør vi ikke lige nu. Men det tror jeg vil gøre, det koster 3,5 dollars for Gold. Og så får man nogle flere muligheder, tror jeg, man kan putte mere på og gemme mere og sådan noget.